Her har jeg samlet en masse små Olsenbanden lokationer. Så for eksempel her, hvor de står i den her port, der kan man se, hvordan det ser ud i dag. Og hvordan det så ud dengang. Det her, de planlægger et kup i Olsenbandens store kup. Og det er altså her i den her port, de står. Hvordan? Jeg har en plan. Det bliver alle tiders kup. Kuppet over alle kup. Skide godt. Hold da op. Hvad siger du så, Kjell? Hva? Jeg ved. Og her er scenen, hvor Olsenbanden skal stjæle en bus. Og de gør de her fra Højgladsaxe Trafikplads. Selve stedet er blevet lavet lidt om, og vejens forløb er blevet lavet meget om. Men bygningen i baggrunden kunne man i hvert fald kende stadigvæk. Og også højhusene, som ligger her på højre side, kan man genkende. Her er scenen, hvor Olsenbanden har mistet kufferten. Og så skal de løbe ned her af Asta Nielsen-strædet. Og det ser selvfølgelig sådan her ud i dag. Og så løber de ud her på Mosedalsvej i Valby. Og så prøver de at få bilen ud ved den her bygning her. Og den ser sådan her ud i dag. Her går Egon på Albertslund station, og det har lykkedes mig at finde det rigtige sted. Man kan kende bygningen her. Og det er her, han finder Benny med grinemaskinen, og det foregår her. Og der ser sådan her ud i dag. Man kan faktisk godt kende stedet, det er virkelig genkendeligt. Og også her, hvor han løber væk. Fordi politiet kommer, kan man se, at vi er det rigtige sted. Her er en anden scene fra Harrys bar. Og det har de brugt den her bar i midten af København. Thank you.
det er i hvert fald til at genkende også. Selve scenen her er ikke filmet inde på baren. Jeg var inde og spørge, men det var ikke det rigtige sted. Også her, hvor de kører væk fra baren af, kan man genkende bygningen i baggrunden. Her er porten, som var indgangen til Dynamit Highs lager. Man kan desværre ikke komme der ind, fordi det er en lukket gård, men det var her, den lå. Der kan man se indgangen fra den anden side af. Og også her, hvor de kører ud af gården og kører over i hegnet på den anden side. Der er det lykkedes mig at finde den rigtige vinkel på det. Og der er så med et hegn stadigvæk. Her er så nogle scener fra Københavns Hovedbanegård. Det lykkedes mig at finde den rigtige perron. Og noget er der dog sket siden dengang. Og også her kan man genkende bygningskonstruktionen samt den glasvæg, der er for oven. Sag om Rigsregistraturen. Hvad for noget? Rigsregistraturen! Rigsregistraturen er i virkeligheden Herlev Hospital. Sådan her ser det ud i filmen. Og jeg prøvede at få den rigtige vinkel ved at køre mod Herlev Hospital. Og det er sådan cirka der, det er filmet. Her er en scene fra Olsenbandens store kup. Scenerne er filmet her ved Sheraton Hotellet i København, som nu hedder Scandic. Og man kan tydeligt se, at det er det rigtige sted, vi er. På grund af søjlerne og selve bygningen. Det her Egon bliver smidt ud af hotellet, fordi han generer kongen og knægten, som har taget deres penge. Og det er også her ved det her vindue, at Egon råber og skælder ud på kongen og knægten. Også her ligner vinduerne og søjlerne sig selv stadigvæk.
I scenen efter ligger Egon og sover på den her bænk. Ude foran hotellet. Og det sjove er, at den bænk, den står der endnu. Og det er den samme bænk, og det kan man se på blandt andet der, hvor Egon han har sit hoved. Udformningen af bænken. Og den står samme sted. Området har dog så ændret sig markant meget. Men sjovt, at bænken står samme sted.